Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ja, dat is ook een beetje van restaurant. Ja, dat is richtig. Mijn baai, het schijnt. Vertel die tussen. Skamdig! Hey, kom in. Hier is zittenplaats en spiezenkort. Weet zo gauw. Was kan ik spisen? Spiezenkort. Svinepølse. Helst dat kost me fyldt. Spaghetti med hakket svinekød. Svinekylling. Æggebacon. Svinefrikadeller. Grishakkebøf, svinehakkebøf. Svinestek, svinetår med æskesild og myntesovs. Smørbrød med skinke og ost. Tjernes ferre. Oh my Allah. Alt det her svin. Det er svinerestaurant. Tjerne, det ferre. Det sier ikke svin. Nej, det er ikke her. Alright. Hei, ser du hvað jeg er flink at snakke dansk? Jeg har gått på danske klasse på Stefan på Ísafjörður. Vær så god. Nej, hvor lille han er given jer. Har som of min mat. Nej, hvad du gør? Vi er svinevennerne. Vi skal frelse svinen. Nej, jeg forbedt det, for jeg er Supertjernen. Hei, stopp. Þessi teiknimynd á ekki að vera bardaga og eitthvað þessar. Hún á að vera mat. Já, auðvitað. Þess vegna gerist hún á veitingahúsi. Þú meinar. Ok, höldum áfram. Jeg skrider jer med mine agurkebøsse og kaster karteblum i jer. Haha, du ramte ikke, for vi er svineninjer. Haha, ja, jo, haja. Denne behøver has fra mine kokkesamurai. Ja, det var gøy. Island, Tyrkevær! Jeg vil læse. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding.